jeg har jo haft vildt mange sindssyge distortion oplevelser. Jeg tror, den vildeste for mig, det var, altså, da jeg blev områdeschef for gadefesterne sidste år, og man havde knoklet i 9 måneder for at få det hele til at ske. Og da man så endelig stod klokken 4 den første dag på Nørrebro, og det hele bare stod der, og alle scener spillede, og det havde regnet først på dagen, og så blev det sol klokken 4. Så der klokken 4, da det hele bare stod, og det hele spillede, det er en af de vildeste ting, jeg nogensinde har prøvet. Jeg hedder Lasse, og jeg er gadefestansvarlig for alle Distortions gadefester. Mit arbejde består i at finde alle Distortions gadefester på gaden. Kort fortalt, så er mit arbejde faktisk både gadefester og alt det andet på gaden. Men min vigtigste opgave er at finde de her 85 forskellige events, som der skal være både på Nørrebro og Vesterbro på de 2 dage, vi holder Distortion gadefester. Sønder Boulevard. Lige her der kommer vores egen store Gadearmbåndscene til at være. Gadearmbåndscenen er den eneste scene, Distortion selv hoster. Og her kan man, hvis man har et Gadearmbånd, få gratis Distortion Royal øl. Vi laver jo vores egen Royal Distortion ø-dåse i år, som bliver sindssygt lækker. Så hvis du har et Gadearmbånd, så kan du ved Gadearmbåndscenen få gratis øl. Udover det, så er Sønder Boulevard jo her, hvor der er allermest gang i den. Det her, vi har 6 store fester hele vejen ned ad Sønder Boulevard, og det er et af mit favoritsteder på Distortion, fordi det er så grønt, og der er vildt, vildt, vildt meget plads. Når vi står lige her om en måned, så er jeg meget lykkelig.